Peter, det er blevet tid til at sige farvel til FC København. Hvordan er det? Det er svært, synes jeg. Jeg har været ufattelig glad for min tid her. Fire rigtig, rigtig gode år. For mig personligt. Tre rigtig succesfulde år, og et mindre succesfuldt, men jeg vil sige, det mindre succesfulde år, det har været med til ligesom at skabe den gode sæson, vi har haft nu her, hvor vi virkelig har stået sammen i den modgang, der har været, og forventet det til noget rigtig positivt. Så det bliver meget sådan vemodigt at sige farvel, fordi jeg har været rigtig, rigtig glad for min tid her i København. Kan du huske, sådan, hvad du har opnået? Har du styr på det? Ja, altså tre mesterskaber, to pokaltitler, Champions League-bold, Europa League 2 år. Så det er sådan cirka det hele, jeg har været med til her i klubben og ligesom opnået stort set, hvad man kan opnå. Og det har jeg været utroligt taknemmelig for. Jeg synes, jeg har flyttet mig rigtig, rigtig meget som menneske og som person i min tid her i FCK. Så det er noget, som jeg vil se tilbage på med stor, stor stolthed. Og så glemmer du dine 9 mål? Det er rigtigt. Men det er fordi, at jeg burde egentlig have scoret 15. Så det, du ved, jeg er ikke så glad for at snakke om det. Men jo, 9 mål og jeg ved ikke, lige under 40 sidst, tror jeg. Så det passer. Altså, jeg synes, jeg kan være stolt af min tal. Jeg har spillet 175 kampe på de 4 år. Det vidner om en kontinuitet og en, også en tro fra Ståle. Han har troet på mig fra day one, og vi har ligesom været et rigtig godt match. Og selvfølgelig så gør det da lidt ondt at sige farvel til en klub, som jeg gerne vil kalde for min klub nu. Jeg synes, at hvad skal man sige, at jeg har lært så meget og omkring FCK, og også det at være i det her miljø, til at vil sige, at det er ligesom min klub i Danmark. Jeg føler, at jeg hører hjemme her. Og derfor så gør det også lidt ekstra ondt, at man skal ud og prøve sig et andet sted. Nu nævnte du selv alle de her bedrifter. Hvad vil du se tilbage på som det største? Jeg husker den forløsning, vi havde nede i APOEL, da vi stod ind, eller da vi kom ind i Champions League, hvor det var helt fantastisk. Jeg kan huske, jeg tror, det var der, hvor Bo Rygaard, han lige var kommet ind i bestyrelsen, hvor han kom ned og var helt op at køre, og ja, så må vi lige opjustere med så mange millioner og sådan noget. Det var sådan rimelig sjov. Men også den her sæson med de der kampe mod Atalanta, som var helt fantastisk. Hvor vi var noget af en underdog. Men jeg synes alligevel, at vi alle sammen formåede at rykke vores niveau op på det næste step. Og hvis jeg skal sige, jeg synes det var... Jeg synes, der er rigtig, rigtig mange minder, gode minder, store stunder, også de der Champions League-aftener, der er bare ikke noget, der slår det. Altså, når du kører ind med bussen ind under stadion, og du forbereder dig, og man kan høre tilskuerne nede fra omklædningsrummet være helt op at køre. Det er bare sådan noget, som der bare, når man sidder og tænker over det bagefter, giver sådan noget gåsehud, og så... Altså, det er lidt det samme med... Jeg er godt klar over, at der er forskel på Europa League og Champions League, men de der europæiske aftener, der er inde i parken, det er svært at vælge enkeltstående ud, synes jeg, fordi de alle sammen, de er specielle, og det er noget, som jeg helt klart vil smile af, hver gang jeg husker tilbage på det. Jeg skal lige vise dig et klip fra det første interview, du lavede med FCK TV, da du kom hertil i 2015. Hvis du bare trykker play. Hvad forventer du dig derudover af din karriere her i København, der venter? Jamen, nu skal jeg først lige lære København at kende, så kan det være, at jeg kommer til at snakke lidt københavnsk også. Nej, jeg synes, at det hele det tiltaler mig rigtig meget. Jeg har fulgt meget med nede i Salzburg, hvordan det er gået, også FCK, måden de spiller på, og jeg synes egentlig, det har tiltalt mig lige fra dag i dag. Har du lært at tale mere københavnsk? Nej, det synes jeg ikke. Nej? Jeg synes ikke, jeg har ikke rigtig fået det ind under... Ja, det ved jeg ikke. Der er nogle enkelte ord, som man måske udtrykker på en lidt anden måde, men ellers så tror jeg ikke, at jeg tror ikke, jeg har fået det endnu. Sådan. Har du ellers fået det ud af det, som ham, den korthårede der, unge fyr, stod og drømte om?
Ja, altså der er der kommet nogle mesterskaber ind under hatten. Jeg synes som jeg også nævnte før, at jeg har vokset både som person, men også som spiller i den her klub. Det er klart min bedste tid som spiller. Og jeg synes, at jeg sammen med rigtig rigtig mange fantastiske spillere herude, og jeg synes sammen, at vi har været med til at opnå noget unikt. Også den ene sæson, hvor vi går igennem uden at tabe en kamp. Jeg tror, vi tabte efter, vi vandt mesterskabet. Men det er sådan nogle ting, som man husker tilbage på, hvor man tænker, kæft mand, det var fedt. Det var fantastisk. Så jeg synes helt klart, at jeg har opnået det, som jeg gerne ville i den her klub. Det eneste minus, hvis jeg skal sætte et minus, det var, da vi blev slået ud af Europa League i min første sæson her i klubben. Det var et hårdt slag at lige komme til klubben og så være med til at skrive negativ historie i den der steam, vi havde gang i Europa. Og så det med, at du ikke har lært at tale københavnsk. Ja, men det kommer. Ja. Vi har en god og fin tradition for, at mange af de spillere, der er i udlandet, kommer tilbage til klubben, skal vi sige på gensyn, i stedet for farvel? Ja, det synes jeg. Min plan det er som sagt at være ude i 3-4 år, og så håber jeg, at jeg kan komme tilbage og lave en William Quist. Det kunne da være helt fantastisk. Om end ikke, at jeg slutter i bestyrelsen, men så kan jeg da få en anden rolle, som nede i kælderen, vaske tøj eller et eller andet. Det kunne da være fedt. Tak for det. Held og lykke. Selv tak.